Hej, det er Jesper Riber fra Vær med på sejltur. Jeg vil nu vise dig en række videoer af, hvordan vi bruger udstyret her ombord til vores jordomsejling. Hvad enten det er 12 sejlads, hvor man skal sejle igennem forskellige koralhoveder, eller det er ude på oceanerne, hvor man sejler passagesejladser. Lige nu vil jeg vise dig en video, hvordan du kommer væk fra den sorte skærm. Nogle gange, når man vågner om morgenen, når man har været på en natsejlads, så tænder man sin kortplotter, så er alt i sort. Rigtig mange oplever sort skærm, når man genstarter sin BRI-kortplotter. Det er blandt andet, hvis man har været på en natsejlads. Trykker vi lige på tænd og sluk-knappen her, så kan vi lige sætte brightness helt i bund, og så kan man ikke se noget. Når man har været på natsejlads, kan man selvfølgelig godt se noget nu, men når det bliver dag, kan man ikke se noget. Tricket her, det er at trykke 2 gange her. Så kan man se noget igen. Så 2 gange på tænd og sluk-knappen, så er det løst. Hvis du gerne vil se flere videoer, så kan du gøre det på vores YouTube-kanal, Vær med på sejltur, hvor du både kan se flere videoer, hvordan man bruger BOG's udstyr, men du kan også se hele vores sejlads fra Grækenland og helt herud i Stillehavet.